lunger og 350 nyrer. Der er langt fra nok personer, der tilmelder sig som organdonor. Brug dit hjerte og gør en forskel. Du skal tage stilling til, om du vil redde andres liv. Med automatisk tilmelding er du sikker på at redde liv. Folk er for dårlige til at tilmelde sig, og det skal derfor ske automatisk. Mens du sidder hjemme på sofaen, dør tonsvis af patienter. Tænk, hvis du selv så og manglede organ. Vil du så ikke være taknemmelig for, at nogen valgte at donere der? Det ville vi. Cut!